Hello everybody, og velkommen til Hot Beauty Kills. Ja, okay, hej så alle sammen. I dag vil vi lave en tegn med iTag, og vi skal bare i gang, fordi der er fucking 50 spørgsmål, vi skal svare begge to, så let's just begin. Og der er nogle spørgsmål, vi ikke svarer på, fordi vi tænker, at det kan vi fortælle senere henne. Okay. Ja, og vi husker at kigge ind i linsen, okay. Hvad har du på? Jeg har et får på, som Tasha kalder det. Det er sådan en lille cardigan, så har jeg et par sådan en jeans leggings, eller strikke leggings, og så har jeg en kjole. Okay, jeg har min Adidas bukser på, og så har jeg sådan en Nike t-shirt på, der står Girls Fans på. Og så den her cardigan fra Vermoda. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Har du nogensinde haft et forfærdeligt breakup? Eller brud. Ja, jeg synes sådan, alle brud er sådan forfærdelige. Men det synes jeg også, altså bare det der med at få at vide, at du giver det værd, eller? Ja, for eksempel sådan en kæreste slår op, eller ja, det er ens veninder brænder en af, eller sådan noget. Det synes det føles som om, altså vi har valgt at sige break up, det er det samme som, at ens venner gør et eller andet under en. Og jeg har prøvet det rigtig mange gange efterhånden, så men jeg flytter på balletskolen efter sommerferien, og jeg er meget så happy. Undskyld, jeg kommer til sommer. Ja. Og vi går nemlig på samme skole nu, og det er sådan lidt, ja. Men så må vi bare sige til alle de weekender, vi kan. Nå, næste spørgsmål. Yes. Hvor høj er du? 1,63. Jeg er 1,70. Eller nej, jeg tror faktisk, jeg er 1,65. Du kan se det, vi stod der. Jeg er ikke sikker, imellem 1,63 og 1,65. Hvad siger du? Jeg hader hvor høj. Det kender jeg godt. Når man kigger ned på Tasha, så sådan. Ja. Og jeg siger ikke min vægt. Jeg kan godt sige min. Jeg var 49,5. Der er nogen, der synes, jeg er mega tyk. Der er nogen, der synes, jeg er mega tynd. Jeg er fucking ligeglad. Nå. Eventuelle tatoveringer. Jeg har ikke nogen aflig. Eventuelle piercinger. Det er faktisk piercinger, så jeg har 2. Ja. OTP. Jeg synes måske, at altså, dengang at Justin Bieber og Selena, de var sammen, de var faktisk virkelig søde. Medina og Christoffer. De var ikke sammen mere. Eller de er ikke sammen mere. Nej, men de var mega søde dengang. Ja, dem tager jeg som. Jeg tager Justin Bieber og og jeg tænker også, man kan også godt sige sådan en venindepar, tænker jeg. Fordi der er også nogle veninder, der bare passer mega godt sammen. Så vil jeg sige også, fordi også, ikke? Så, next. Favoritshow? Of course, my favorite show is Drop Dead Diva. Jeg elsker Sofie Linde show. Nej. Ej, I skal altså lige se hendes trøje her. Der står Girls Best Friend, og så er der Nike sko. Oh my god, det er fedt. Det er mega fedt. Nå. Favoritbands? Favoritbands, det er selvfølgelig City Boys. Ja, City Boys. Fuck, City Boys. City Boys. Eller, nej. City Boys. City Boys, eller Scarlet Pressure. Jeg siger City Boys. City Boys er det. Noget du gik glip af. En is. Jeg skulle til tandlæge. Noget jeg gik glip af. Okay, gud, noget jeg gik glip af. Ej, det skal være lidt hurtigere. Bare lige sætte det sikkert lige der. Okay, favoritsang. Det er Neon Lights. Og favoritsang. Med Demi Lovato eller sådan noget. Shorty, things we do. Jeg sætter bare i sang. Hvor gammel er du? Jeg er 14. 13. 13. Jeg tror, du var 14. Nej, jeg er 13. Så gider jeg ikke sammen med dig. Okay. Jeg er 14. Okay. Stjernetegn. Jeg er vædder. Nej, krebs. Ja, hun er krebs. Nej, jeg er skorpion, så jeg. Er du skorpion? Ja. Når du forstår. November. Ja, det er jeg sådan, hvad de hedder. Nej, er du et år bagefter, eller hvad? Jeg begyndte bare i skole, jeg var 5. Jeg var 12, da jeg begyndte i 7. Det er selvfølgelig der. Og noget, jeg gik glip af, det var min fødselsdag, da jeg var 0. Det kan ikke gøre, vi snakker om noget, men det gik man jo glip af. Nå, kvalitet du leder efter i en partner? Jeg leder efter sød, venlig, må godt føle sig lidt selvsikker. Man skal helst være sådan en sød. Ja, sådan er det også mig, altså. Den fyr, jeg nu finder, lidt mærkeligt. Du skal i hvert fald være sådan sød over for mig. Jeg forelsker Jonas Nygaard. Nygaard fra vores klasse. Ej, fuck, hvis jeg tager den der video. Det kunne være akavet. Nå, men så ved han da også det. Favoritcitat. Jeg ved jo allerede, det har jeg skrevet til ham. Skriv det igen. Ej. Hun er virkelig desperat. Favoritcitat. Citat. Smil til verden, og verden smiler til dig. Mit favoritcitat, det er: græd ikke, fordi det er forbi. Smil, fordi det skete.
Det er et mega godt citat. Græd ikke, fordi det er forbi. Smil, fordi det skete. Nå! Ej, det er et godt Det er citat. mega... Eller, livet er en gave, men sandelig også en opgave. Den er mega godt. Nå, Ja, nå, det er bare sådan totalt nødt. Nå, favorit skuespiller. Hjørdis, der spiller Rita. Nej. Sådan. Rita. Hende, der spiller Hjørdis. og hvem fanden Hende kender jeg? fucking elsker jeg. Hvem fanden kender jeg som skuespiller? Kristen Stewart. Okay, favoritfarve. Grøn. Altså, ja, det kan du vel gætte dig til, ikke? Jeg har sådan en kæmpe Jens, grøn skildpadde. Det er også i mine andre videoer. Der sidder for en kæmpe grøn skildpadde. Eller grøn. Jeg har faktisk ikke nogen yndlingsfarve egentlig. Pink? Sort? Det er ingen farve. Jo, sådan der. Nej, det er det ikke. Nej. Nå, videre. Vi tager bare. Nå. Høj musik eller blød musik? Høj musik. Høj musik. Eller blød musik. Det kommer an på situationen. Hvor går man hen, når du er ked af det? Så går jeg til min mor. Jeg kravler under min dyne og bliver fucking sur. Okay. Hvor lang tid tager det dig at tage et bruserbad? 30 minutter. En halv time. Måske et kvarter. Det samme. Kvarter et halvt time. Måske en eller anden time. Yeah. Okay. Vi får bare det. Jeg elsker bad. Hvor lang tid bor du om morgenen? Hvor lang tid gør du dig klar om morgenen? Og hvor lang tid jeg bor på det? Halvanden time. Det tager mig en time. Halvanden time. Og jeg skal ikke med nogen bus. Hvor lang tid tager det dig for at gøre... Nå. Har du nogensinde været i en fysisk kamp? Ja, med Jonas Clemmensen. Er du sendt den her video? Så er du beskrevet om. Ja. Men jeg flytter skole, så det gør ikke godt skid. Han står der på vores Ej, altså jeg er ikke sådan, jeg hader ham fuldstændig. Nej, vi skal ikke gå i detaljer. Han er bare ikke i min Jeg type. tror faktisk aldrig, at jeg har været i en fysisk... Jo, men min fætter, han kaldte mig en dårlig kusine. Og så kommer vi. Jeg har været ude og slås med min lillebror, sgu da. Okay, hader det. Og min lille søster. Spændende. Turn on. Turn on med en dreng. Blå øjne. Det er nok brunt hår. Blå øjne, I love. Brunt hår, det elsker det. Det får drengen til at se mega sød ud. Brunt hår, blå øjne. Turn off. Det er nok, Bussemænd. det er nok hvis en dreng... Hvis jeg sidder sådan her. Jeg rykker med kameraet. Du skal ikke rykke med kameraet, så vælter den. Min telefon. Oh my god. Ej. Okay, hvad Det er hvis sådan en... det er hvis en dreng er total nerd. Ja. Sådan en, der hele tiden læser lektier i 10 frikvartererne. Det er mega mærkeligt. Okay, grund til, at jeg begyndte på YouTube. Det var fordi, at vi synes det kunne være sådan sjovt. Vi tænker, Det skal gå hurtigt, det her. Det er sådan... Og vi har ja, kun men det er fordi, vi elskede det, og så tænkte vi bare, fuck, det kunne være fedt. Og så lavede vi det, når vi var fan af hot beauty stuff. Og så bare sådan, shit, så videre. Okay. Frygt. Jeg frygter nok at miste min familie. Me too. Ja. Og mine skildpadder fra jer. Sidste ting, der gjorde der kom altså, til at græde. Når der fik mig så græde, da min mor rejste for en uge siden. Det ved jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvad den er. Eller da Line hun Sidste gang, du sagde, at du elskede nogen. Det var nok din... Da min mor Heidi. rejste. Nej. Det sagde jeg i morges. Til min mor. På Skype. Jeg sagde det til Heidi i går aftes. Nej. Betydning bag dit YouTube-navn. Vi var fan af Hot Beauty Stuff, så tænkte vi, hvorfor ikke kopiere lidt? Ja. Ej, altså, vi tænkte, altså, vi vil godt kopiere lidt, men i starten var det bare Beauty Kiss, fordi så tog vi kun Beauty, og så var det ikke. Men det gav mere mening at sige Hot Beauty Kiss. Og jeg ved godt, det er sådan, så kommer der kys frem på YouTube og sådan noget, men det er altså ikke det, vi sådan tænker på, når vi siger Hot Beauty Kiss. Det er altså vores kanal. Ja. Sidste bog, du læste, det er nok Jeg er modig, indtil bladningen en dag forsvinder. Samme her. Jeg har den på Den er klassen. klam. Den er fucking klam. Det handler om porno eller sådan. Jeg ved det. Nå. Den Porno og porno. bog, du læser i Og balloner. øjeblikket, Den jeg læser i øjeblikket, det er en sms for meget. Ej, den er faktisk lige blevet færdig med. den Den er mega god. Jeg læser klipklapper. Klipklapper klubben. Ja, det var sådan en klipklapper. Sidste show, du har set, det var Sofie Lindes show. Det sidste show, jeg har set, altså gælder Det skal gå meget hurtigt her, det skal tage 10 Daily minutter. Bumps. Ej, den er også god. Sidste person, du talte med. Nej.
Forholdet mellem dig Hello, og den person. det var den her, jeg talte med sidst. Kaster den ind i kameraet. Nej, virkelig. Næste. Forholdet mellem dig og den person, du sidst tekstede. Nå, sms'et til. sms'en. Du var nok til... Altså, hvad stod der? Sten. Forholdet mellem... Nå, Det var til min plejefar. Det var til dig, og vores forhold, det er bare... Ej, okay. Du sms'ede sgu ikke til mig sidst, gør du? Jo, det var på Messenger. Nå, jo, det var sgu da også... Nej, det var sgu da ikke. Jo, for mig var det. Yeah. Hold op med... Så rykker med kameraet. Næste. Favoritmad? Pizza. Vi skal pizza. Boller i kaja, det skal vi have i aften. Nå, vi begynder også lige, fordi den har allerede taget 11 minutter, så ja. Ja, den skal maks tage 14 minutter. Sted, du ønsker at besøge? Eiffeltårnet. Et sted, det sted, jeg ønsker at mødes med en eller anden. Paris, hvis det skal være min forelskede. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til Tyrkiet og møde en skildpadde. Okay, det var bare ingen... Sidste sted, du var? Ude i gangen. Ja. Nej, det var faktisk lige her. Det var sgu da ude i gangen. Nå, det var jo sengen. Nej, jeg synes, at vi var der også. Har du ikke crush? Ja. Nej. Jeg har Jonas Nikker. Altså, jeg har ikke sådan decideret nogen, jeg kan lide. Eller... Jo, men det kan jeg aldrig lade så godt. Jeg kan godt lide Alexander Husser, men det er bare mærkeligt, fordi han har selv YouTube, så bare med det. Never gonna happen. Next. Okay, sidste gang du kyssede nogen, det var min kat. Det sidste jeg kyssede? Ja. Altså sådan på munden? Ja, eller bare på kinden, det står ikke bare herinde. Hvis vi siger på munden, så er det i 3. klasse. Vi går i 7. nu. Nej, det var i 1. klasse. Nej, det var okay. Det var i vi tager bare det næste spørgsmål. Det var i 5. hvor Jonas var der. Nej, sidste gang du var We fornærmet. don't talk about that. Sidste gang du var fornærmet. Det kan jeg ikke huske. Fornærmet? For 2 sekunder siden, da du sagde, at jeg skulle være fornærmet. Eller, da du sagde, hvordan, hvis nu når jeg sidst havde været fornærmet, så blev jeg fornærmet, så har jeg lige været fornærmet. Det må kun være et minut mere. Favoritsmag af slik? Det er sådan en chokolade. Lakrids. Og ja, lakrids. Lakridschokolade. Hvilke instrumenter spiller du? Jeg spiller nogle gange. Jeg kan godt finde noget at spille klaver. Jeg spiller ikke noget. Og så spiller jeg stemme. Oh my god, den her video her. Hvilket favoritsmykke? Min mors halskæde. Det er også en halskæde med et hjerte på, jeg har fået. Sidste sport, du spillede? Dans. Nej, ja, det er en sport. Det er en sport, man kan bare spille. Jeg kan huske det, jeg har lavet sport. Sidste sang, du sang? Things we do. Den sang vi ude på. Nå jo. Things we do. Favorit score-replik? Det er sådan her. Det er rigtig godt. Min score-replik, det er... Nej, jeg har ikke nogen score-replik. Hvis jeg skal finde på en... Hvis du var en bum, så gad jeg ikke trykke dig. Jeg har lige fået på den. Ej, det har jeg ikke. Okay, vi skynder os videre, for den her video er 14 minutter nu. Holy crap, skynd dig! Har du nogensinde brugt den? Ja, en gang. Aldrig. Sidste gang, du kom ud med nogen? No! Det er også... Det er et dumt spørgsmål. Hvem skal besvare disse spørgsmål næste? Det skal... No. Du skal, Freja. Musse skal. Og så skal... og så skal Naja. Og så skal min kanal. Og så skal... Alexander Husum. Og så skal Robin Tamse. Og så skal Hot Beauty Stuff. Og ja, det er super. Sådan, det var det. Okay. Alle sammen kan I have det super, super, super godt. Og sige hallo til Musse. Ja, det er min hund. Den er ikke koldt. Nå, vi bliver virkelig nødt til at løbe nu, så. Se jer!